I Tune Lufthavn, så sorterede en pilot, da han skulle til at lande, og der var røg i kantinen. Efter landingen blev det sorteret, at røgen stammede fra den ene motor. Havarikommissionen undersøger nu sagen nærmere. Leila Lindholm Christensen har ved årsvis lagt kronprins Frederik på et sko fra 1997. Hun siger blandt andet, at kronprinsen dropper tronen i 1997. Vi har talt med hende og hørt hendes begrundelse. Ja, altså det har jeg jo sagt, fordi det ligesom er lidt aktuelt nu omkring alt, hvad der sker med kongehuset, både dronning Margrethe og prins Henrik, men også kronprinsen. Og egentlig er det ikke noget, der er nyt. Altså inden for de astrologiske kredse har vi snakket om det i mange år. Jeg tror, det er i hvert fald de 15 år siden, når jeg først blev på det, hvor vi allerede dengang kunne se, at der bliver ikke med kronprinsen. Og nu tror jeg så, at det bliver i 97, at det sker. Med hensyn til horoskopet, kan du lige fortælle os lidt om, hvordan man kommer frem til det? Altså det er jo en, hvad skal man sige, lang historie, hvordan man kommer frem til det, men, men det handler jo om, at prins Frederik, som er født i Tune tegn, og står i nogle aspekter, som man kalder det, nu skal jeg komme lige til astrologiens begreber, men han står til det, man kalder en stor forvandling, en stor transformation i hans liv, som vil medføre, at han river sine rødder op. Så derfor tror jeg, at det har noget med udlandet at være, også altså på den ene eller den anden måde. Men det siger jo også, at han har til hensigt at flytte til udlandet. Jeg ved, at han har der stået om en udsigtsprinsesse. I den forbindelse, at han ligesom vil komme frem til, at han måske gør det. Altså, jeg ved ikke, om det bliver en udsigtsprinsesse. Det tror jeg lige. Men det bliver en eller anden, som har med udlandet at gøre, eller måske en dansk, som han tager til udlandet med. Altså, jeg ved det ikke. Det er det, du forestiller, at han kan være Danmark? Ja, det tror jeg. Nu har du ikke talt med kronprinsen, men det her, det er altså forudsigelser ud fra horoskopet. Ja, det er det. Tror du så på, at det, som horoskopet siger, også er rigtigt? Ja, det gør jeg. Det gør jeg jo, fordi det er min erfaring inden for for astrologien verden, at jeg ligger dagligt hos Gober og tager sine ting, som ikke sker endnu, men som så vil ske. Det vil jeg altså sige, hvis en eller anden ringer op og siger, at mit hjernetegn er lidt og dat, for eksempel, så vil du forudsige ting omkring den pågældende. Ja, altså ikke bare ud fra, at vedkommende er kraft. Altså det er for lidt at vide, men hvis jeg får vedkommende data og tidspunkt og sted, man er født, så vil jeg kunne sige, hvad der ligger af muligheder inden for det næste år, for eksempel. Men ikke hvad vedkommende gør. Altså det er meget svært at definere lige nøjagtigt, hvad der sker. Men man ved, at det sker, og at det er en meget stor ting, som man siger, og hvornår det sker. Nu har du altså fremtagt det her omkring kronprinsen, og det er der selvfølgelig nogen, der interesserer sig meget for. Så er det også spændende at se, når over 20 år siden til gode, om det så er til. Ja, det er klart. Det er klart. Har man nogen statistikker på, om disse her forudsigelser, de holder? Altså, jeg har ikke lavet nogen statistikker, eller man har egentlig ikke rigtig nogen statistikker på det som sådan, men altså, jeg har jo mine egne erfaringer, mine egne kunder, hvor jeg dagligt som sagt forudsiger ting, som vi ser, og mine kunder kommer der heldigvis også tilbage året efter. Hvor er det så det samme ved indgangen til sektoren? Prøve at kigge på, hvad der vil ske med kronprinsen i sektoren? Ja, det gør jeg. Hvordan har det så stik? Jamen det holdt også stik, fordi der skulle han også, hvad skal man sige, bryde nogle ting ned, som han egentlig ikke var glad for at bryde ned. Jeg tror, at hvad skal man sige, det i forhold til Katja, og det, at det skulle brydes ned, hvad skal man sige, var lidt imod hans vilje. Og jeg tror stadig, det er noget, han går og arbejder med. Tror du, at han vender tilbage til? Det tør jeg ikke at sige. Så du den udsendelse med kronprinsen i forbindelse med Lidgaard? Ja, det gør jeg. Hvad sagde den dig? Jamen, den sagde mig, hvad skal man sige, at han lever i... Altså, han viste mig sådan et billede af, at hans horoskop viser i levende live, at han er ikke bare han er tvilling, men han har mange planeter i tvillingerne. Han har også simpelthen så mange armbevægelser og så meget aktivitet i sit liv. Det kan ske utrolig meget, og han kan mange ting. Og det er alle de mange planeter, han har i tvillingerne. Og det lever han meget fint op til. Det siger mange planeter. Hvordan skal det? Ja, det vil sige, at der stod mange planeter på himlen, dengang kronprins Frederik blev født. Og de stod i tvillingernes tegn. Det vil sige, at han er ikke bare tvilling af stjernetegn.
men andre planeter sætter også. Det vil sige, at det sætter endnu mere bevægelse på tvillingerne, som står for dynamik og bevægelse og snakke, og der skal ske en masse ting rent fysisk. Jeg synes, at det er et meget fint billede af kronprinsen, som absolut ikke kunne sige noget i retning af det, vi lige har sagt, når man kunne få. Nej, men det er jo bare det der ydre udtryk, ikke? Sådan har vi det jo alle sammen, at når vi ser det ene, så er der noget andet, ikke? Altså, han ligner der sådan en pæn ung mand, som selvfølgelig vil blive konge. Men jeg tror bare ikke på det. Det er spændende at se, hvordan situationen bliver ved udgangen af 97. Ja. Der er jo også givet nogle forventninger til ham. I høj grad, ja. Og der er det jo så, at det er gode siden af hele. Ja, så han har jo i høj grad, end os andre, kan man sige, et ansvar og også at leve op til sine forventninger. Men jeg tror stadig, at det, han gør det. Jeg tror, han kommer til at sige sammen. Det er det spændende at se, hvad året træer. Roskilde Politikræ, der spænder fra Kædebugt over Roskilde Fjord, til Ivefjorden har traditionen tro holdt deres